Så nu er det mig og Benjamin her. CF5. Så begynder vi. Starter vi med en lille jetpack. Så tager vi den på. Sådan her. Jeg har noget rubber seats. Hvor han skal vi bo? Det er det første. Du sikkert har opdaget, at vi spiller Ticket Classic. Du sætter den der, hvor din brystplade skal være. Og så kan du så bare hoppe. Okay, don't you trust slide at then I cannot default you is all this helpful blah. Oh my. No grave spam to blah. Det er fordi du flyver hele tiden. Vi skal bare oplade den i en batbox. Altså du kan bruge solceller, du kan bruge en generator, du kan bruge lige det du vil. En sæk, hvad mener du? Nej, det kan du ikke, men vi starter i hvert fald med en energy condenser. Men jeg har været inde på den her server. Write all settings. Welcome to RT bla. Nev factory. P-. Jeg er lige bag dig. Yes, jeg har slået den til. Som siger, jeg har slået den fra. Nej, nu sådan er det sådan her video, så er så meget. Nice parkour, man. Parkour. Skriv, jeg skriver lige, hvad du skal skrive. PK join. Jeg tænker, at skære det op. Jeps, det er parkour. Jeg er helt herovre. Følg efter ham, der er det rigtige, han gør. Jo, men så skal du bare hen og starte forfra igen. Der er sådan en trappe derovre. Tak. Nej. Nej. Hvad mener du med brikker? Det er vand. Don't you worry. What? God start, ikke? Allerede gået 3 minutter. Helt eksploderet i baggrunden. Og kom herop. Jeg kan godt lide den. Altså, starten er lidt svært, men altså. Skal du tænke på det sådan her, at det bliver jo nemmere, ikke? Klart. Så der er lidt mere, jeg kan gå her på stier. Nå, går Benjamin der dernede. Oh shit. Ej. Så var det rigtigt det jeg gjorde. Jeg tænkte bare, nej, jeg kan ikke hoppe hen. Så hoppede jeg. Går det bare godt. Ja tak, hvor er du sød. Det
første gang i hele dit liv, du har gjort noget godt. Du kan ikke engang komme herop. Ja, altså. Skæbnen viser sig bare, at jeg er bedre til dig end parkour. Til parkour. Se, flade bloks. Så der. Og så der. Og så der. Okay, skal vi lave noget andet? Vi skulle også spænde huset til streg. Det ved jeg ikke. Jeg kan hurtigt prøve. Hvis jeg kan, inden der er gået 10 minutter. Ej, det tror jeg ikke, vi bliver member, bare jeg klarer en lille parkour. Står der ikke noget. Anonymous. Du kan selv være en nanamus. Din lille nanamus. Du er selv en lille nanamus. Ej, pokkes. Ja, jeg kom så op i vejen. Hele YouTube pepper på dig, det er godt. Jeg har ikke gjort noget. Ja, altså jeg har ikke gjort noget. Nu påstår han også, at det er min skyld, at han ikke kan komme nogen steder. Nå, hvis vi har mig undskyld, så cutter jeg lige videoen. Så er jeg tilbage. Sammen med Benjamin. Jeg synes lige, han skulle cheat, mens jeg var visse steder ind. Yes, yes. Se hvor langt jeg er nået, Benjamin. Nu prøver jeg på at snyde lidt. Yes! Jeg er oppe på skibet! Yes. Okay, hvor han er videre? Der. Der døde også. Lang tid nok. Nå, skal vi ikke gå i gang med at bygge vores hus? Fald ned, Benjamin. Spawn. You don't have any commands til skråstreg. Spawn. Den gør jeg det her. Benjamin, vi er fanget inde i parkouren. Jeg kan ikke skrive spawn, jeg kan ikke skrive noget. Prøv du at skrive PK Liv. Det virkede, Benjamin. PK Liv. Will all fighters. Welcome to RT Dishonored Black. Se kloster. Jeg kan bare ikke den der top. Hop. Hvorhen skal vi hen? SD rank to teleport to world. Du skal klikke på sådan et skilt, hvor du står. Nice. Så episk. Og det kommer sådan en bitte små flip-flower. Diamantmaskine. Du ved ikke, hvad jeg kigger på. Nej, jeg gider ikke at kigge på dig, Benjamin.
han skal bare dø. Dø med det her, mand. Go. Mø. Nå, kom nu. Vi skal nok ikke lige have lavet nogle senge for... Prøv også noget jetpack. Forresten, vores kondenser, vi skal lave et hus. Skal det være oppe i luften? Eller oppe i et træ? Fordi det er awesome at flyve med jetpack. Det må du altså til at lære, Benjamin. Awesome mennesker flyver bare med jetpack. Gør alle awesome mennesker flyve med jetpack. Ja, det er derfor, man skal være awesome for at kunne gøre det. Altså, sig lidt sig selv. Det er svært at... Hey, vi kan også bruge ind i den bare sådan flyver lige før igennem. Jeg har fundet en jungle. Meget interessant jungle. Du har fået en vulkan, jeg har fundet en jungle. Hvad bliver den næste? Jeg kan godt sige, når det jetpack er ved at løbe tør for strøm, så hoster den. Lad os bare sige den hele tiden. Så du kommer sådan lidt op og ned, op og ned, op og ned. I en batbox, en battery box. Nej. Oh yes, der er skills med. You don't have this coming. Oh, skills. Det er nice. Jeg er slet ikke begyndt at hoste. Og yes, nu kan jeg svæve, mand, fordi også mennesker kan svæve. Flyve. Benjamin, bare tilbage mig. Gør ikke noget, vi cheater en lille smule. Men trods det ikke kan se. Okay. Og lad være. Er du her? Cool. Ja. Vi gør det, så det ikke. Det er den. Nej, det er jeg ikke. Nej, slet ikke. Nå. Kan man alligevel ikke, når det ikke er en selv, der er bygget det. Så. Der er anti-greed på Puha, Benjamin Puha. Vi kan også bare bygge vores hus. Det er bare grimt træ. Det er Puha. Vi skal ikke have birketræ. Vi skal have egetræ. Normalt egetræ. Nej, det er grimt. Det er dig. Enderman, I look in your eyes. Look at me. Kig på mig. Kig på mig. Nej, nu bliver den sur på mig. Håber jeg ikke, den gør. Bare skriv back. God server. Jeg tager lige en ting, så bare tilbage mig.